Hej så folkens, og velkommen til. Vi skal snakke lidt om Fortnite Battle Royale. Det er et gratis spil, som du kan hente. Jeg kan ikke huske, hvor fanden. Jeg ser, om jeg kan finde et link og smide det i beskrivelsen. Og i øvrigt vil jeg lige sige, at den her video er ikke betalt, sponsoreret eller på nogen måde støttet af noget som helst. Det her det er en video, jeg laver, fordi jeg synes, det er et reelt fedt spil. Det har nogle elementer, ligesom PUBG og H1Z1 og alle de andre Battle Royale-spil. For det her, det er, som titlen antyder, også Battle Royale, og hvis du ikke ved, hvad Battle Royale vil sige, så handler det om, at oftest, så de langt de fleste spil, der foregår det sådan, at du er en, er en masse spillere, der joiner ind på en server, og inde på den server, der handler det så om, at vi skal flække hinanden. I skal skaffe en masse loot, og I skal ligesom se, om I kan vinde et game, og last man standing, han er vinderen, eller hun. Det jeg godt kan lide ved Fortnite, det er, at der er lidt højere tempo på end så mange andre, og det har også en lidt mere sådan bred appel, altså i den forstand, at det er sådan lidt mere cartoonish, og på den måde, så bliver det sådan lidt nemmere at gå til. Det er lidt nemmere at have med at gøre, og man har en bedre fornemmelse af, hvad skal man sige, det gør ikke så meget, at man dør. Altså man kan bedre ligesom acceptere, at man dør, eller whatever. I Battle Royale-kategorien, der findes der, nu nævner jeg bare lige en masse spil her, PlayerUnknown's Battlegrounds, der er selvfølgelig Fortnite Battle Royale, så der H1Z1, King of the Kill, Arma 3 Battle Royale, DayZ Battle Royale, Ark Survival of the Fittest, er også sådan lidt Battle Royale-agtigt, så der et spil, der hedder Last Man Standing, det har jeg aldrig prøvet, så The Culling, Unturned Arena Mode, Rust Battle Royale, og så er der nogle spil, som jeg aldrig har hørt om et, der hedder Island of Nine Battle Royale, og så et, der hedder SOS Game. Jeg har aldrig prøvet de to sidste, så jeg aner ikke, hvad fanden jeg snakker om der. Men det fede ved de her Battle Royale-spil, det er jo som sagt, at der ofte er rigtig mange spillere på banen, og det gør det bare lidt sjovere at flække folk. Hvis der er 100 spillere i et game, og du vinder det, så har du enten tævet eller outsmartet 99 andre spillere, og det er en fed følelse. Og det fede ved Fortnite her, det er, at det føles ikke helt så slemt at dø, som det gør i PUBG for eksempel. Hvor at PUBG, der bliver man sådan lidt, satan, man bliver lidt aggressiv. Ikke dermed sagt, at jeg er en god taber i det her spil, overhovedet på ingen måde. Jeg hader at tabe i spil helt generelt, og det her spil, det er selvfølgelig ingen undtagelse. Jeg vil gerne lige vise jer en lille smule af det her spil, og så kan I lige selv vurdere, om det er noget, I er interesseret i. Og så hvis jeg husker, det skal nok lige få lagt et link i beskrivelsen. Men ellers så er det altså ikke svært, end at man bare lige søger på Fortnite, og så dukker det op. Og Battle Royale-versionen her er gratis. Du kan også betale for at få adgang til deres standalone-spil, som er sådan en slags tower defense. Det ser nu egentlig meget sjovt ud. En af de ting, man skal i det Tower Defense-spil, det er, at man skal ligesom bygge sin base op, og så skal du lave nogle fælder og nogle ting. De fælder og sådan noget der, de findes også i Battle Royale-versionen der. Ikke på samme måde, det er ikke sådan, at du skal crafte dem osv., men du kan være heldig at finde nogle fælder rundt omkring, som folk så kan gå i, og så dør de selvfølgelig, når de rammer i din fælde. Du kan crafte nogle platforme og trapper og vægge og sådan nogle ting til ligesom at beskytte dig og holde dig sikker. Men jeg synes lige, vi skal prøve at se lidt gameplay her, hvor I kan se, hvordan det gik for mig. Jeg har taget en 3-4 games, og så vil jeg gerne lige vise jer, hvor forfærdeligt frustrerende det her spil det også skal være. Så ja, yeah, let's go. Fuck!
Motherfucker. Fuck, jeg gik i fucking panik. Satans! Fuck! Øj, hvor var det dumt, mand. Så kom jeg til at klikke ind i build-menuen. Fuck! Jeg kunne have slået ham ihjel. Han skød mig så mange gange. Åh, oh, man. Fuck. Oh. Det kunne have gået så godt. Og jeg hørte ham komme løbende. Det eneste, jeg skulle have gjort, det var at lytte efter lyden og skyde. Så havde jeg vundet. Eller, altså, jeg slået ham ihjel, ikke? Fuck!